eksempler på de sidste par dage. Så ned ad hegnet, og dem, der står foran tribunetilskuerpladserne, de skal sætte sig ned eller finde et andet sted, for de står i vejen for dem, der er på de nederste tilskuerpladserne. Så vil jeg gerne byde velkommen til den store Roskilde Familie. Det er efterhånden mange år, vi har haft en tradition, at vi starter med at se et meget stort hus. Det er dem med araberne, der kommer derfra. Som findes i Danmark. Alle de forskellige avlsforbund stiller med 2 eksemplarer af hver race, og vi er oppe på ca. 60 heste i år. Og når jeg nu siger til jer, at jeg vil bede jer om at lade være klappe, så ved jeg, at det kan være svært, for det ser flot ud, når de er herinde alle sammen. Men jeg vil bede jer om at vente, til vi når til hvor jeg vil præsentere dem 2 og 2. Og se mod nu. Af sikkerhedsmæssige årsager, det er rigtig mange heste at have samlet på én gang i denne her ring. Så sker der for meget ud i rækkerne, så risikerer vi uheld og andre kedelige sager. Så hold på jeres entusiasme, indtil at vi får lov at sige farvel til de 2 og 2 til sidst. Det det sidste. Ja, det var da ret i. Men de har stigbøjler. De har stigbøjler, men de har ikke sadler, det var ret i. Derfor er der 2 knap på. De er garanteret ikke udstillet. Nogle af dem de er med nede i rækkerne dernede, hvor de har brugsættende, altså sjov her. Den tænkte jeg også på.